Ja, jeg er sgu ked af det, men pladsen er lidt trængt. Ja, det kan jeg se. Hvad fanden har du for hund? Den er mega sød. Prøv lige den der. Man rigtig ikke have hund her. Nå, undskyld. Hvad fanden er nu det? Det er bare min kæreste og hendes barn. Ja, men du skal lige være lidt stille, fordi vi kan rigtig ikke bruge flere her. Jamen, hvad? Jeg synes virkelig, du burde overveje grønnepakken. Hvad siger du så? Ja, du har ret. Her er der sgu plads til livet. Ja.